Det er frokost. Jeg elsker virkelig Penny. Malaga 2000. Jeg er for bløffen. Vi har det varmt. Vi har det godt. Vi savner bank. Ja, vi skal til Odense. Er nogen, der skal med? Vi skal lige igennem noget mere. Check out, check in. Vi skal have facepaint. Synes det bare. Æren og duer. Hej. Vi er i Public Garden. Snapper mig skidt om. Hvor tager man det? Shopping time. En vild sveder. Hej bloggen, vi er lige landet i London. Det her det er endda større end at gå ind i Boston. Hvor er vi henne? Det ved jeg ikke. Så skal det kraftigt med læse sine hænder. Det var mega godt. Nej. Vi skal på billedet, og vi skal have pølse. Howard University. Ser mig der. Det er en kirkegård. Vi har lige gået i hvert fald et maraton. Fræk, ret fræk. Jeg synes, det er fræk. Ja, det er god. Og det er mig, åbenbart. Fucking elite, Marco. Malaga 2011. Ja, hej. Hej blog. Og vi var fandme tørstige, så hele bordet er fyldt med drikkevarer. It tastes like fish oil. Desperat. Nå, det er lige en snack til senere. Jeg vil gerne have en kold øl. Vi er pt. på Hovedbanegården. Jeg har fundet en pind. Den er mega flot, fordi den skal være her. Det gik bare fra at være sol til lortevejr. Hej. Cambridge Street, guys. Det er en fucking fed joke.
sauna. America! America! Det går virkelig ondt. Nu har vi lige set nogle gravsten. Det er Maldiverne på 2.